de 6 gratis øl, ikke? Fordi du kan ikke være stiv, når du møder op til bænk. Du kan ikke være stiv i Ungdomsrøde Kors. Det kan man. Så der er ligesom ikke øl involveret i at være med i ATU. Det tror jeg i hvert fald ikke, der er. For en fattig studerende som mig, så har jeg ledet godt på det. Og i løbet af aftenen, der er der et lille rum til det trætte folk. Til det trætte folk, som jeg gerne bruger en gang imellem. Ja, og så er I velkommen til at komme ned og tage en tur over. Nej. Jo! Du skal ikke opfordre Pyller til at tage en tur med dig. Hvorfor det? Det må de da gerne. Er det noget, man kan score på? Så snakker vi bare med Rasmus, tror jeg. Okay. Er det 4, tror jeg. 3, 4. Det er da måske sket. Altså, det er i hvert fald klart en bedre icebreaker at sige, at man er med i duske, end at spørge, om man er med i velurstuen, ikke? Så sidder du og siger 3, 4 og 5 af, jeg skal jo ikke lyde som en skænk. Jo, fordi det er jo det vi er oppe på. Så det er lyver ikke. Hey, jeg er i dusk. Hvad så? Så jeg var ikke oppe på 5. Jeg var 3-4 stykker. Jeg har hverken knippet 3 eller 4 på dusk. Underskud, kvalme og sex, det lyder fantastisk. Det skulle da bedre, at det er et eller andet bænk, hvor man gider at sidde og skrive en avis. Ja. Elevrådet. Udans. Ellers tak. Der er ikke nogen tvivl. Jeg så på Paris.